God morgen alle sammen. Eller de fleste dag den 27. juni. Og i morgen så er der kun 3 måneder til det er min fødselsdag. Jeg bliver 30 her i år. Så er det mit første år, hvor jeg er i 30'erne. Og i går, der var det 3 måneder til min bror Martin har fødselsdag. Og så er der ikke så lang tid til min mindste bror Kasper har fødselsdag. Han bliver